Tak til Færøerne, tak til det færøske folk for jeres fantastiske gæstfrihed. Vi har været heroppe nu nogle dage med helt utroligt godt vejr. Solskin, næsten 20 grader, 3 dage træk. Vi var i Sandborg til rokapningsstævne, en kæmpe oplevelse. I Tórshavn der var vi til møde i Oasan. Tak til Else Østergaard for fantastisk ledelse og stor støtte og opbakning. Tak til Bethesda. Tak til Steinway Fonden. Og Davor Johannesen i Klaksvík i Bethesda. Tak for jeres gæstfrihed. Det var fantastisk at være tilbage igen i den by, hvor jeg arbejdede 6 måneder tilbage i 1990. Mange, mange gode venner og fantastiske gensyn. I bor der endnu i et samme kæmpe hus. Jeg glemmer det aldrig. Jamen, det er jo som at komme tilbage til sin familie. Tak til Janis og Vardana, som har planlagt hele vores rejse. Vi må prøve på at hjælpe til med at gøre verden til et bedre sted at være. Og det kan vi gøre, hvis vi alle sammen gør det. Men, ja, derfor er det så vigtigt, det arbejde, som I gør. Sørg for, at vi kom i radioen Shay. Der var min far med, René, min søn Peter Vincent, formand Niels Birkemose. Vi var i Løften i Højvik. Jeg hedder Peter Vincent, og jeg er ansvarlig for vores børnesponsoratprojekt. Og fik en fabelagtig modtagelse. Meget, meget stor støtte, opbakning. Tak til alle sammen. I september 2023, for 10 måneder siden, skete der en kæmpemæssig katastrofe. Det er en kæmpe tragedie, der udspiller sig her. 120.000 mennesker fra Karabakh har mistet alt. De har mistet deres liv, deres eksistens, deres livsgrundlag, alt hvad de ejer. Ну там страшно бомбили. Сначала бомбили несколько часов, потом уже начали нападение. De kommer med det, de kan stæve afsted i en bil. Nogen de siger til os, vi har kun det med, som vi står og går i. Плакали. Я сейчас говорю, я хочу плакать. Еще плакать. Потому что я все оставила. 120.000 mennesker terroriseret igennem måneder af Aserbajdsjan må nu endelig forlade Karabakh. Efter 1700 år har armenier boet i det her land uafbrudt. Они возьмут заложники и ножом. Последние дни было мы еле-еле живы остались, да? Вот такие дела были. Страшно были. Efter 1700 års uafbrudt kristen tilstedeværelse i Karabakh var det endegyldigt slut. I løbet af en uge fordrev de muslimske aserbajdsjanere 120.000 kristne armenier fra det hjem, hvor de har boet igennem de 1700 år. Med bomber, med terror, med vold og fordrivelse. En kæmpe katastrofe. Siden da har Mission 1040 forsynet 10.000 kristne armenier med nødhjælp. Det vil sige mad, hygiejneartikler og vinterhjælp med vintertøj og brændsel og isolering af deres huse. Og meget, meget vigtig psykologhjælp til at komme sig over de dybe traumer, de har været udsat for. Færingerne har hjulpet os med over 500.000 kroner. I har været fuldstændig afgørende for, at vi kunne gennemføre nødhjælpen til de mange tusind kristne armenier. Det er nu tid til at gå videre. Vi ønsker at gennemføre 2 store projekter. Vi har udvalgt 50 familier med erfaring med landbrug, således at de kan få en egen indtjening gennem landbrug. De har brug for får og høns og geder og landbrugsmaterialer. Det koster 8.000 kroner per familie og hjælpe en familie, så de kan klare sig selv, så de kan få værdighed og mulighed for at stå på egne ben. Det andet projekt er, at vi ønsker at hjælpe 200 udvalgte børn, som har været udsat for dybe traumer ved det, de har set med de her krigshandlinger, med flugten, med terroren over i Karabakh, hvor de bliver fordrevet. De er dybt præget af det, de har set, og de har brug for psykologhjælp. Det koster 1.000 kroner per barn at hjælpe dem i 6 måneder. Jeg håber, I vil fortsætte med at støtte vores arbejde. Du kan gøre en kæmpe forskel for et enkelt menneske ved at støtte flygtninge fra Karabakh gennem Mission 1040. Overfør penge på bankoverførsel til registreringsnummer 5958, konto 1103963. Tak for enhver støtte.